Hvilken slags strøm er det, der sidder batteri? Det er jævnstrøm. Det vil sige, det som den her genererer? Nej, den vil generere vekselstrøm. Men I må lige prøve at stå og nøgle lidt her og finde ud af, hvad I vil lave. Lækker? Det er også. Det er også en god idé. Find den der. Hvor er det? Den er for høj. Den er for høj. Du skal på en eller anden måde få noget her til at gribe den. Det er ligesom svært. Typ den. Jeg tror lige, vi er nødt til at blive koncepternes skyld lave sådan en plade heroppe. Rød hud. Har du ikke lige hurtigt en plade i stedet? Nej, det var 5 af det. Jo, jeg skal lave det. Den er for bred. Du skal ikke bruge det der rør alligevel. Det er rør. Det er støvsuger. Det gør det ikke. Nå. Du prøver den på for. Vi skal lige have målt noget, nemlig vi skal bruge det der skål. Vi har fundet sådan en skråt PVC-rør. Okay. Dreje hernede, så vi står et sving. Så kan vi få noget dernede. For eksempel, den kunne lande i en vandbælge eller noget. En meter 10. Vi kan også få den til at køre hele vejen rundt om bordet. Vi skal skåre 1,10 meter af. Prøv lige her, jeg siger. Er der ikke sådan nogle vinkler derude på de der rør? Jo, det er der. Der er en af dem, der vil køre den hele vejen rundt om en gang. Hele vejen rundt om bordet. Ja, så lader den noget. Nej, hun skal ikke komme her hjem til. Det er en orange guld. Lidt flere nu. Orange. En enkelt, tror jeg. Jeg synes ikke, at Tøv skal komme herind, for hun har ikke gjort med en skid. Hey, nu kommer en bold lige om lidt. Ved du, hvor du gælder den meget? Den har ude. Hvorhen? Klar til at prøve? Altså. Vi har et mindre problem, vi skal bare have. Den skal bare lige, vi skal også teste den anden side også. Og så der er du også. Godt, så har vi lige... Det er okay, vi dropper bare det der elektricitet. Okay. Men I skal også have det der et eller andet til at aktivere den her, ikke? Det fik vi aldrig. Fingerteknik. Vi kan godt bruge hånden. Det gjorde det også bare mange andre videoer. Vores klasse har valgt at skulle bygge en kæmpe kuglebane. Ja, den blev så ikke så kæmpe, som mange af os havde forstået. Nej, vi havde håbet på lidt større, måske noget vand, men vi gjorde det med den her. Men starter fint her, lidt traditionelt. Kugle rundt, ud til noget domino, hvor man kommer over her til denne bold. Det er grønt. Ja, husk det. Kører ned og ned i PVC-røret. Og så fortsætter det på den anden side, hvor vi så har fået Janus til at bygge, Janus, der er derovre, til at bygge en lille motor, hvor bolden så vil trille igennem her og ramme den, tryk på knappen, der så vil sende signalet direkte videre til den, og til videre igennem til en lille motor, der vil starte den her, som så vil få bolden til at køre hele vejen derop til, og så kører den til nedad. Der, hopper ned i glasset. Det er sjovt, sådan en sjov trampolin en, vi har fået lavet ned i glasset der, rundt, og så videre ned, skub til bolden. Så den triller igennem røret, ned forbi hoppet, ned igennem PVC-røret, der er her, ned igennem den lille træk, ned i den der så vil starte de to motorer. Som så sender den helt op i toppen. Vores spole, og så vil vi køre hele vejen der ned den anden ende. Ned den anden ende. Og fortsætter sådan et par gange. Sådan gør den to, og sådan gør den en gang til ned. Og så er den faktisk færdig. Og sådan kører den bare. Ja, så kører vi. Hold den. Motorkraft. Langsom motorkraft. Sådan der. Det tager tid. Hvis der kommer lidt hak, så kan vi godt lige hjælpe den lidt mere opad. Nej. Kom så! Hallo! Det er hans skyld. Det er da ikke min skyld. Ja, vi prøver lige. Push. Kom nu. Kom nu, min ven. Sådan. Sådan der. Ja! Ja, den er lidt lang. Nej, kom nu. Nej, det er ikke godt nok. Værsgo. Go! Starten, og vi går. Den kommer ned til dominobrikken og kører videre. Den svinger utrolig meget, men den er nede, ja. Nej, stop med at sige, hvad der sker.
motoren. Og vi er oppe. Hvad? Det er simpelthen... Nej, jeg kommer. Jeg kan godt. Kom nu skal den være der, venner. Er vi klar? Er alle sikringer væk? Ja. Go! Baby. Kom så, kom så! Ikke glæde sig. Den ruller. Ryk jer. Yay! Succes!